Hej og velkommen til tredje video her på min kanal og tredje episode af Call of Duty Modern Warfare 1. Og håber I har nydt de sidste to episoder. Håber også I vil nyde det her. Og ja, der er vist ikke så meget mere at sige, men lad os bare komme i gang. Jeg har lige skippet alt det der sniksnak. Det kan jeg ikke lide. Sniksnak. Så nu skal jeg også lade være med at sidde og sniksnak. Ellers er jeg en hyggelig, og det kan jeg ikke lide. Lad os bare komme i gang. Kan du stoppe med at snakke? Nu har jeg snakket. Nu skal jeg ikke snakke. Bombe? Det giver fyrværkeri. Er det ikke det, en bombe er? Ja, stop med at snakke. Hold da. Fy for helvede, her skal jeg ikke være. Hvis hun nu slår en skid. Det vil ikke være sjovt. Skal jeg tage den der? Hvorfor skal jeg det? Ej, jeg kan jo ikke se noget nu. Og du skal ikke... Kan du gå væk? Du skal ikke rette på mig. Ja, hvorfor skal jeg skjule mit våben? Der er soldater. Au, for satan. Ja. Og slap dig af. Hvad er dit problem? Au. Og hvad er dit? Jeg giver dig lige at slappe af en gang. Hvorfor er folk så sure? Og hvad siger du til mig? Nok ikke det, man skulle gøre. Det var ikke det, man skulle gøre. Nej. Måske skal jeg gøre, som man siger. Ja. Må jeg ikke svinge med stenen? Det må jeg ikke. Kan du så flytte dig? Jeg går ligesom her. Og her. Du ligner en, der skal bruge lidt brun sovs. Der var ikke mere i dag. Måske skal jeg følge efter hende. Det plejer at være en god idé at gøre, som de siger. Nej, hvad er det der? Hvad skal jeg gøre? Jeg mener det her, hvor man skal finde lyddæmper. Hvad fanden er det der?
Håber jeg prøver... Nej, den skal ikke på den der. Den skal på den anden, jeg fandt. Må jeg skyde folk nu? Okay, hvem af dem skal jeg skyde? Sådan der. Rundig. Skyder ham der. Ham der. Ham der. Ham der. Ham der. Ham der. Og der kan jeg ikke finde ud af at ramme min ske. Og jeg tror ikke, det er særlig smart at have våben fremme lige nu. Shit. Hvad fanden gjorde jeg forkert? Det ved jeg ikke. Nej, hvad er det herinde? Og I kan tage den der, den ser dyr ud. Nej. Du gør det ikke. Helikopter. Skal jeg nakke dem? Okay. Okay. Nå. Jeg har fundet ud af, at det er en dårlig idé at presse ind alle mulige og umulige steder. Og det vil sige ikke her. Hmm. Sten. Jeg er helt normal. Det var noget, jeg drømte. Det var sådan der. Ja. Er det herinde? Ja, den er ikke vigtig. Nu hvad er det her? Nej. Jeg håber ingen hørte det. Det kunne godt blive problematisk. Nej. Lige hovedet.
Fuck. Hvis der var nogen, der hørte det der, så er jeg på Østbanen. De er så pirlige her. Fuck! Und der. Nej. Jeg kan sige bang. Hvad er det her? Attack check, det har jeg allerede snakket. Nå, hvor skal vi hen af nu? Vi skal den vej. Vi skal den vej. Nej, søgehund må jeg klappe dig. Det tror jeg ikke. Ikke så søgehund mere. Nu skal jeg derned, eller hvad? Jeg tænker ikke, det er en god idé at have en fremme. Ja. Overhovedet ikke langt ned. Jeg var ikke langt ned på nogen måde, vel? Nej, jeg var ikke langt ned. Hvad gør det? Fyrværkeri. Hvorfor løber du? Vi skal da lige se på fyrværkeri en gang. Au. Okay, så jeg må ikke have den her fremme. Heller ikke den her nok. Jeg kravler ikke direkte efter det der. Nej, er det mere fyrværkeri, du placerer der? Fy for helvede. Ej, hvor er den fin. Ej, vent på mig.
Hvor skal vi hen? Må jeg ikke se på fyrværkeriet? Jeg tror godt, jeg må tage den her frem nu. Hvor skal vi hen? Skal vi ikke kigge på noget fyrværkeri? Der er en eller to der. Jeg tror ikke, det er en god idé at bevæge sig. Sådan der. Hvor vand er hun? Er det her? Jamen, der er jo flere helikoptere. Mange flere. Hvorfor den skulle vi så? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du mumler. Ja, det tror jeg var alt for det her afsnit. Ja. Jeg skal lige strække mig en gang. Ja. Det var alt for det her afsnit. Håber I nåede det. Håber I vil se med næste gang. Og hvis I kunne lide det, så må I meget gerne give en like. Hvis I ikke kunne, må I også godt give en dislike. Men helst en like. Og så håber jeg, at vi ses næste gang. Og også gerne abonnere, hvis I vil det. Vi ses næste gang forhåbentlig.